til min podcast. I dag er det 6. episode af min gennemgang af danske podcasts. Nummer 51 til 60. Og vi kan godt bare springe direkte ud i det. Podcast nummer 51, den så jeg den 16. i 6. Og der var jeg inde hos Helle Pachter. Helle Pachter, det er jo Helle, som er inde i Helle Pachter. Og det siger hun selv, hvilket er sådan, det er sådan lidt sjovt. Helle er fra Holstebro. Hun er socialrådgiver. Hun arbejder som sådan en slags, hvad kan man sige, sådan en mentor, vejleder-agtig stilling for veteraner, altså hjemvendte soldater. Det viser hun en gang imellem lidt fra på hendes Instagram. Hun snakker ikke så meget om det på YouTube. Men hvis man følger med ind ved Helle ind på Instagram, så en gang imellem, så lægger hun noget op i hendes story omkring de kurser, hun er på, og nogle rejser og sådan noget omkring hendes job som socialrådgiver. Og Helle, hun har 2 piger. De er preteens, så vidt jeg husker, cirka. Helle blev skilt for et års tid siden, men har fundet en kæreste, som hun muligvis har mødt gennem hendes nye hobby, som er løb. Fordi den her kæreste, han er åbenbart maratonløber. Og Helle, hun har holdt det her års pause. Nu har jeg jo selv været sådan den der skilsmisse ting der igennem, og det laver lidt rod i hele ens liv sådan generelt. Så jeg kan godt forstå, hvis man sådan lige, måske lige har styr på nogle andre ting, og så kan det her med podcast måske ikke så vigtigt. Men Helle, hun, det er rigtig hyggeligt inde hos Helle. Hun henviser blandt andet til sig selv som hende, der optræder på YouTube, og hun henviser til hendes eget garnlager som et Jarns fjernlager. Nu man jo så sige, nu farver et Jarn jo ikke længere. Så må man jo, man kan nok ikke ringe til Helle og spørge, om hun sælger noget af det der. Jeg tror, at det er blevet endnu mere skattet, kan man sige, efter at Marlene ikke farver længere. Men inde hos Helle, der er rigtig smæk på farverne. Der er jo blandt andet så farvet et Jarn jo Pachters orange, som er sådan en ret hæftig orange. Det er sådan en farve, der går rigtig meget igen hos Helle. Der er også rigtig meget grønt. Der er generelt set ret meget smæk på de der farver der. Og så, Helle er jo sådan en frisk pige, når man sådan sidder og kigger på det går stærkt. Og hun er også en af de her West Knit strikkepiger. Har strikket en del af hans opskrifter. Strikker jo selvfølgelig både til sig selv, der er rigtig mange sjaler, så vidt sådan lige. Og der er selvfølgelig også noget til hendes 2 piger, som har hver deres yndlingsfarve, så vidt jeg husker. Noget, at det er ret sjovt. Jeg håber Helle begynder at podcaste med jævne mellemrum. Den podcast, jeg så den 16. i 6. Det var jo den første nye, hun havde udgivet i et år. Udover det, så tror jeg, hun har en enkelt gæsteoptræden inde hos Tractor Lady. Hvor Tractor Lady egentlig sådan bare er på besøg hos Helle. De er en lille gruppe. Tractor Lady og Helle og Kirsten Brun og Skovstrik. Er det de 4, eller er der en mere? Det kan jeg ikke huske. Men de mødes en gang eller 2 om året. Og hygger sig. Og det er jo skønt med sådan nogle fællesskaber, fordi de der 4 der, de bor jo i hver deres by. Helle i Holstebro, Kirsten bor i Tarm, Tractor Lady Maja bor i Aarhus,
og skov, strik, bord. Jeg tror, det er i nærheden af Silkeborg. Ej, det må jeg ikke lige holde mig op på. Men det er sådan noget, den retning. Hun bor også her i Jylland et sted. Men Helle Pagter, fuld smæk på farverne. Ikke så meget strik på Instagram lige i øjeblikket. Men jeg synes det bare, det er mega fedt, at Helle hun er kommet i gang med at løbe, hvis det gør hende glad. Så, men der er stadigvæk strik, og jeg håber Helle hun kommer rigtig godt i gang med at podcaste og strikke og alt det her igen, nu hvor hun har fået lidt mere, måske lidt mere ro på bagsmængen. Så ja, Helle Pagter, nummer 51. Nummer 52 var en ny podcaster for mig. Hun har et par episoder til at ligge inde på hendes kanal, som hedder Loop Tales. Loop Tales, det er Sissel, som bor i København et eller andet sted. Hende var inde og kigge hos os den 16.6. Hun taler engelsk fra hendes podcast. Hun er en ung pige. 20-30'erne vil jeg gætte på. Hun har sat sig for at strikke sig igennem Marianne Isagers bog Et strikkeliv 2. Så der er noget at følge med i der. Både at hun strikker de modeller, men også alt muligt andet. Lige i øjeblikket, så strikker hun primært fra lageret. Det er jo også lidt en udfordring, når man bestemmer sig for at strikke alle opskrifter i en specifik bog. Det er jo lidt spændende at følge med i. Jeg følger i hvert fald Loop Tales inde på Instagram her efterfølgende for at se, hvad går hun og laver. Men Sissel, hun elsker flerfarvet strik. Og har jo det her købestop. Og hvis man går ind på hendes kanal, så kan man se, at hun har nogle interviews til at lægge med forskellige strikdesignere. Jeg tænker, jeg kan ikke lige huske, hvem det var, men der var i hvert fald en af dem, hvor jeg sådan tænkte, det gav jo sådan mening i forhold til sådan noget geografi, at Sissel hun bor i København i en lidt lille lejlighed. Sådan, altså, når man bor i Jylland, så synes man jo nok alle lejligheder i København mere eller mindre er små. Men ja, Sissel, Loop Tales, taler engelsk, ung pige. Det er ikke sådan nogle one-takes, ligesom mange af os andre har. Altså et one-take, der når man starter kameraet, filmer fra ende til anden, så klipper man måske lidt i den ene eller lidt i den anden ende. Måske kommer der noget ind imellem, men det vil jeg jo stadigvæk sådan kalde et one-take. Hendes er sådan lidt mere klippet. Det er ikke det ene af hverken godt eller skidt. Det er jo bare noget andet. Det var den episode, jeg så med hende i hvert fald. Der har hun sådan optaget sådan små bidder over en periode. Og jeg synes egentlig, det var ret godt. Hun taler rigtig fint engelsk. Og hun er nem at forstå. Så ja. Loop Tales. Kig forbi hende. Måske er det også en af dem, som du ikke kender. Hendes farver er sådan meget klassiske, vil jeg sådan sige. Altså, hvis man kan lide Isager design, så tænker jeg også, at man har en meget klassisk sådan, smag i farver. Men ja. Loop Tales, Sissel. Det var podcast nummer 52. Nummer 53. Den så jeg også den 16. i 6. Der er godt nok mere at se en del. Der var jeg inde hos Gulev Strik. Gulev Strik bliver bestyret af Pernille. Pernille, hun bor i Viborg. Hun er en årgang 2001, så en yngre pige. 2001, så er hun jo 24. Hun har en kæreste, som hun bor sammen med. Han interesserer sig for planter, fordi at Pernille, jeg ved ikke hvorfor jeg vil have Gulev Strik til at hedde Louise, men hun hedder Pernille. Pernilles kæreste, han har åbenbart en interesse i planter, for jeg tror det er en af de første afsnit, jeg har fulgt med inden ved Pernille et stykke tid. Der fortæller hun, at de der planter, der står i baggrunden, det er kærestens. Jeg ved faktisk ikke, hvad Pernille hun laver på et tidspunkt i en af afsnit. Der snakker hun noget om, at hun strikker en eller anden ting i hvid. Fordi så kan hun bruge det på arbejde. Så
hun må have et job, hvor der er en dresscode af en art. Men jeg har faktisk ingen idé om, hvad det er. Der er også en hund. Den viste hun frem i det nyeste eller det næstnyeste afsnit. Den var, jeg tror det var sådan en sort cocker spaniel. Det er noget med, at der er en mule, der opdrætter hunde. Hvad så det var? Noget af den retning. Der er i hvert fald en hund. Det er ikke en, jeg synes, der generer særlig meget. Man kan sådan høre det der, når de går rundt på gulvet. Men det er også det. Den giver sjældent noget væsen, altså synes jeg. Inde hos Pernille, der er der en del babytøj. Det er rigtig meget til veninder, kusiner. Jeg tror også, der er en bonusøster. Eller en søster. Tror jeg nok. Der er også sådan noget barn på vej. Der er rigtig meget håndfarvet inde hos Pernille. Jeg tror nok, hun har abonnement på en af de der måneds garner. Og så, så har hun jo en veninde, som var med i en af de nyere afsnit. Og åbenbart så de der to, de hjælper jo så hinanden med at følge med, hvis der er nogen, der laver en show update, sådan så de får købt alt det garn, de overhovedet ja. Og veninden der, altså de havde et ret fint pingpong, det der afsnit, hvor de var to på. Så Pernille har lovet, at veninden kommer med igen i et andet afsnit. Men Guldløvstrik, det er i hvert fald også en podcast, jeg synes er hyggelig at følge med inde hos. Hun strikker rigtig meget, så der er rigtig mange ting. Der er rigtig meget, altså både til hende selv og så til alt det her babytøj. Jeg tror vist nok også, hun strikker strømper, men det er jeg ikke lige 100 på. Men Guldløvstrik, Pernille, kig forbi hende. Jeg synes, der er godt med farver på, og det kan jeg godt lide. Jeg synes, hun har et godt tempo og god til at skrive ned på skærmen, hvad der hun viser og sådan noget. Så det er et hyggeligt sted lige at gå ind og se en video fra. Nummer 54. Der var jeg inde den 17. 6. Der var jeg inde hos Nordic Knitting Tales. Og det er Rikke, der bestyrer den kanal. Rikke, hun bor i Givskud. Rikke taler dansk på podcasten. Hun starter med at lave sådan en lille... altså hun snakker lige engelsk de første par minutter, hvor hun forklarer det her med, at hun kommer til at tale dansk resten af podcasten, og så kører hun så engelsk undertekster på. Det er selvfølgelig noget, der tager noget tid, så Rikke lægger noget op kontinuerligt, men jeg tror, hun har en ny episode hver anden måned, måske hver tredje. For det tager noget tid med de der undertekster der, for så skal man virkelig læse igennem, og man kan se, at det ikke bare de der autogenererede undertekster, hun bruger. Så det er rigtig fint inde hos hende. Rikke, hun er førtidspensionist, fordi hun har en kronisk stressreaktion. Det fortæller hun sådan lidt om i den der nyeste episode. Og jeg har også haft hende med til Strik i Højhuset, fordi at jeg vidste, at hun har den her belastning. Hun snakker også lidt om det her i det nyeste afsnit, fordi at hun skærer lidt ned på hendes design, fordi hun har designet opskrifter. Jeg tror, hendes opskrifter ligger på Ravelry. Det er sådan noget flerfarvet noget. Altså, Rikke kan rigtig godt lide uld. Og hun kan rigtig godt lide uld, sådan den der rustikke ende, ikke? Også det skal være sådan rigtig uld. Og det er rigtig meget flerfarvet strik. Og det er sådan meget afdæmpet farver, det er meget sådan naturlige farver. Et rigtig fint tempo, og hvis man virkelig vil se noget rigtig flot flerfarvet strik, så skal man købe ind til Rikke. Men Rikke, hun har en mand, og hun har nogle voksne børn. Hun har 2 gravhunde,
de er tit med. Altså i introen, der filmer hun sådan lidt, måske hvor hun er ude at gå tur, og så kan man tit se de der gravhunde, de er også tit med på hendes Instagram. Fordi de har også noget sommerhus. Hun henviser til det som ved vestkysten, så det ved jeg ikke, hvor jeg er. Men hun har et sommerhus. Hun også går nogle ture, det gør hun også lokalt ude i Givskud. Jeg tror, hun siger selv, at hun bor langt ude på landet. Men det er i hvert fald i nærheden af Givskud, på en eller anden måde. Rikke er begyndt at lave keramik. Det er nok også derfor, hun har skruet lidt ned for det der design noget, fordi man har stadigvæk kun 24 timer i døgnet. Rikke har boet i Norge på et tidspunkt, fortæller hun også om, at det er der, hendes interesse for det her rustikke uld kommer. Hun taler på podcasten sådan i et ret fint, stille og roligt tempo, og ja, der er ikke sådan, jeg tror, at Rikke prøver virkelig at arbejde med det der med fordybelse, frem for sådan tempo. Altså, det giver også meget god mening i forhold til sådan hendes setup, hvor man jo sidder og ser hende inde i sådan, hun har sådan et, jeg tænker det er sådan en kræveværelse, hun har, hvor hun har nogle ting i baggrunden og sådan noget. Det er sådan ret hyggeligt inde hos Rikke. Så hvis du gerne vil se, hvad du skal gøre med en masse rustikt uld, eller kigge på noget flerfarvestrik, så kig ind forbi Nordic Knitting Tales, og bare rolig. Hun skal nok begynde at tale dansk på et tidspunkt, selvom hun lige taler engelsk i starten. Og det hun har sagt på engelsk, det gentager hun så på dansk, ellers så er det omvendt. Men der kommer ikke noget, hun siger på engelsk, som ikke også kommer på dansk, hvis man er usikker på det der med det engelske. Yes. Nummer 55. Det er jo en af dem, som rigtig, rigtig mange kender. Det er Strik med Ulise. Jeg var inde ved Louise. Jeg var faktisk nødt til at gå ind på hendes Instagram for at tjekke, om hun hed Ulise. Det gør hun ikke. Hun hedder Louise. Hende var inde hos den 17.6. Hun har en mand og en søn. Har de lige flyttet rundt, eller er de lige flyttet? Det er sådan et eller andet i den retning. Ulise har et ret langt bagkatalog. Men hun er ikke en af dem, jeg sådan har set fast tidligere. Jeg har været inde ved Louise før det her projekt. Men hun... hun er sådan en ret farverig person. Med sådan en... Jeg kan ikke huske, om det altid... Hun har sådan en... Hun havde i hvert fald noget gult eller noget pink hår, der var inde og kigge hos hende. Nu kan jeg ikke lige huske, om det var det ene eller det andet. For jeg tror faktisk, hun har haft begge hårfarver. En sjov pige. Hun er stor Harry Potter fan. Hun var vist i gang med at strikke en sweater til sønnen i... Var det Gryffindor farver, eller var det en af de andre? Ej, det kan jeg simpelthen ikke huske. Men hun strikker i hvert fald rigtig meget. Hun hækler, og hun laver også ting i papir. Det er et ret fedt krearum, de har fået lavet. Jeg mener i hvert fald, krearummet er i hvert fald nyt, og det er lige der, hvor jeg kommer i tvivl. Det er fordi, de flyttede, eller om de har flyttet om. For jeg ved, at nogle af hendes optagelser har hun også lavet op i sit køkken, så vidt jeg husker. Ja. Men Strik med Ulise, der er gang i nogle farver. Det er et ret farverigt univers. Jeg har ingen idé om, hvor Louise bor henne. Det er det her med, at jeg jo kun ser et enkelt afsnit som regel. Så hvis vedkommende ikke nævner det, så har jeg ingen idé om, hvor hun bor henne. Og jeg har jo erfaret, at man kan godt have en sjællandsk accent, men bo i Jylland. Så jeg er lige lidt usikker på, om jeg har en idé om, hvor hun bor henne. Men der er i hvert fald en mand og en søn, som hun snakker om i det afsnit, jeg var inde og se den 17.6.
Og jeg prøvede virkelig sådan, om jeg kunne gennemskue, om der var flere børn. Men det kunne jeg ikke. Så det er muligt, der er flere børn. Der er nok kun én mand, og jeg aner ikke, hvad han hedder, for det nævner hun heller ikke i det afsnit, jeg er inde og kigge på. Men strik med Olise. Hun laver også nogle samstriks en gang imellem, så vidt jeg husker. Men det er ret hyggeligt. Der er ret mange farver derinde, som jeg sagde. Og ja, hun... Så jeg synes også, hvis du ikke kender Strik med Louise, så kig derind forbi hende og se, om det er noget for dig. Nummer 56. Der var jeg inde ved Deadly Daisies. Det var jeg den 17. i 6. Jeg fandt ud af senere, hvad hun hedder. Fordi Nat, som hun bliver kaldt, hun er jo med i både Deadly Daisies, men hun er også med i Tabte Timer, som jeg også har været inde og kigge hos. Men hvornår var jeg det? Hun hedder Natasha. Nat. Ja, det er jo ikke ligegyldigt, om hun hedder Natasha, eller Natalie, eller Natalie, eller hvad hun hedder. Men hun bliver henvist til som Nat. Natasha. Deadly Daisies er jo en selvstændig virksomhed, som Nat hun har, hvor hun laver print, hvor at det her med sådan det her det her lidt metal, kranier, roser, sådan tattoo-univers møder strik. Så blandt andet så har hun nogle print, hvor det er et kranie, som er, hvor toppen er skåret af, hvor der stikker sådan garnnøgler og strikkepinde ud og sådan noget. Og det er jo sådan en virkelig sjov sammenblanding af det her sådan lidt rå med kranierne og sådan noget skeletter. Sådan lidt, hun er jo vild med Halloween Nat. Det er man slet ikke i tvivl om. Har jo nogle ret sjove, altså håndlavede produkter, ikke? Og sådan har blandt andet lavet de her ligesom sådan spidermærker bare til strikkere, hvor man kan købe sådan nogle, man kan sy på sine tasker, hvor man kan få, om man har lavet ego-strik, eller om man har strikket dyr, eller om man har strikket på en flyvemaskine, eller om man har strikket i toget, eller en færge, eller strikket til en koncert. Alle mulige sjove nogle. Se dem ind på hendes hjemmeside. Hun laver også rigtig tit sådan nogle samarbejder med andre strikkere. Blandt andet så har hun lavet rigtig mange af de her sjal- eller tæppe-videoer sammen med Alone Sock Lady, Lone. Og det har hun har også lavet noget sammen med Christina Birk. Og i Tabte Timer, jeg kommer til at fortælle om i en anden episode, der snakker de jo, der er hun jo Birgitte med B, som tidligere var Tinky Fibers. Så Nat har jo sådan et netværk af de her, som jo er sådan små selvstændige, eller tidligere, i Birgitte med B's tilfælde, så er hun jo tidligere selvstændig, hvor de jo er kommet med mange af de her garnmesser, altså blandt andet Fiberfolk og Strik i Danmarks Hjerte har Nat også været med til. Så, og hun er jo, Nat er jo lidt anderledes, fordi at hun er jo fascineret af det her, det mørke, så hun vælger lidt nogle andre opskrifter end mange af os andre. I det afsnit, hvor jeg snakker om Christina Birk, så snakker jeg jo også lidt om den her sexy samstrik, og der er Nat jo med, og hun hækler jo en del. Jeg tror faktisk, hun hækler mere, end hun strikker. Altså, så der er jo både hækling og strik inde hos Nat Deadly Daisies. Rigtig meget Halloween, rigtig meget granier og græskar og sådan noget. Det er et helt unikt univers, hun har gang i, ikke? Og sådan, som er meget langt fra det, jeg i hvert fald gør.
Og det er jo en vildt spændende at se noget af det, som altså ruller forbi hendes verden, som jo er noget helt andet, end det jeg i hvert fald får kastet i hovedet af Instagram og YouTube. Så kig forbi Deadly Daisies. Der kommer noget sådan med jævne mellemrum. Hun laver ikke sådan fast interval noget på YouTube, men der kommer noget en gang imellem, og så er der også den der lydpodcast, vi kommer til at snakke om senere. Men det var nummer 56, Deadly Daisies. Nummer 57, det er jo en, der har været i gang rigtig, rigtig længe. Og det er The Playful Knitter, tidligere kendt som Strik og Musik. Det er Malene, og eller Marlena, fordi Malenes nuværende podcast er på engelsk. Hendes gamle afsnit, der skulle det nok 2 år tilbage. Og hun er meget konsekvent. Der kommer noget med et fast interval. Hun bor i Aalborg med hendes mand, som hun refererer til ham den høje. Han får rigtig mange hjemmestrikkede strømper. Så har hun 2 piger, Ella og Augusta. Og så har hun 2 eller 3 katte, som tit kommer og blander sig, når hun sidder og optager. Hun kalder det The Cat Circus. Malene er klassisk uddannet musiker. Jeg mener, hun er musikpædagog og spiller klaver, piano. Hun sidder jo altid der ved sit... Og er det et flyl? Jeg ved ikke ret meget om instrument, jeg kan godt høre det. Men hun sidder der ved sit meget blanke, højglanspolerede instrument. Og har jo stillet små tasker og garn og alt muligt frem på klaveret, så det ser altid meget spændende ud, når man åbner for The Playful Knitter, som jo er engelsktalende nu. Jeg synes, hun har et ret godt taleflow. Hun er ikke svær at forstå. Så der er, selvom man måske synes, det er svært. Altså jeg synes jo, der er en stor forskel på at sidde og se en amerikaner, der taler engelsk. Jeg følger selv med ind hos 2 engelsktalende søstre, som bor i England. Og det går stærkt. Ikke også sådan, og der kan jeg godt forstå, hvis man har været inde hos dem, og man er lidt usikker i det her engelsk, at man så tænker, det kan jeg bare slet ikke. Men Malene, det er et rigtig fint taleflow, og der er rigtig mange strømper inde hos Malene. Jeg tror, hun deler det sådan lidt op, sådan så at der er strømper for sig, og det andet for sig. Men Malene strikker rigtig mange strømper. Derfor så har hun jo også The Sock Knitters Club, som hun har sammen med Karin fra Strik og Romantik. Og de udgiver et par opskrifter om året. De har lige udgivet en ny opskrift, der hedder Tiny Bits Socks. Eller på dansk hedder den Slummertæppe. Nej, den hedder ikke Slummertæppe. Den hedder... Det kan jeg ikke huske. Den hedder et eller andet. Fordi den har ligesom de her små domino firkanter op for oven. Som hun... de har lige udgivet den her måned siden, tror jeg. Det gør vi det med. Der kommer nogle opskrifter en gang imellem, som Malene teststrikker også fra Westnit, så der er også en del Westnit derinde. Og det siger også lidt om Malenes farveunivers, fordi hun kan bare rigtig godt lide farver. Der er knald på. Der er hele spektret af klare farver.
Der er et par piger, døtrene der, Ella og Augusta, som også godt kan lide farver, som også får nogle rigtig sjove farvede sokker. Den ene af døtrene danser ballet, så vidt jeg husker. Hun er lige blevet konfirmeret. Jeg mener, det er Ella, der lige er blevet konfirmeret. Nej, det må jeg ikke lige holde mig op på. Det kan I se inde på Marlenes Instagram. Der ligger et rigtig fint billede af datteren i konfirmationskjole. Lave ballet, spjæt af en art. Ja, der er også en hel del håndfarvet hos Marlene. Hun syr de her små tasker med sådan en klar rude i. Dem kan man købe af hende gennem Instagram, hvor at hun vil vise nogle tasker en gang imellem. Dem viser hun også rigtig tit frem på kanalen. Ja, så hvis engelsk ikke er et problem, du godt kan lide farver. Marlene har jo også sådan et fast element med, hvor hun spiller en lille melodi. Det ligner jeg også, hun gør på den engelske. Det har gjort hun i hvert fald altid fast på den danske. Hun er jo også med til Knit-A-Thon. Kommer Knit-A-Thon her igen til efteråret. Der tror jeg også, hun er med. Og hun kommer jo også i Højhuset her til foråret og spiller om aftenen. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at høre Marlene spille live. Det bliver mega, mega godt. Godt nok uden The Cat Circus, men det bliver godt. Så engelsk fuld af farver, det er Marlene. Nummer 57, The Playful Knitter. Nummer 58, der var jeg inde hos Uld på hjernen. Hun hedder Lommenfuld af Uld på Instagram. Og til daglig, der hedder hun Marie. Hun bor i Fredericia. Jeg tror, hun er lokal dernede. Jeg mener, hun snakker i hvert fald om, at hendes mor bor også i oplandet. Hun er en årgang 95, så det må jeg jo vide, fordi hun har sagt, at hun lige er fyldt 30, eller fylder 30. Hun er gravid med sit første barn. Hun skal føde her i efteråret, har jeg lyst til at sige. Det er jeg ikke lige helt sikker på. Men hun har en mand, han hedder Thomas, og de har en hund, der hedder Bailey. Den hører man ikke ret meget til på podcasten, så jeg ved faktisk ikke, hvad det er for en hund. Men hun taler i hvert fald ofte om Bailey. Marie har i år været en gang med noget udredning, og er blevet udredt som autist, og er i gang med noget, har været i gang med noget jobprøvning, så hun udkommer ret sådan fast, men har haft en lille pause, fordi det her med jobudredning og diagnose, der skulle findes ud af, hvad der var. Det her fertilitetsbehandling, som hende og Thomas har valgt selv at betale, det er hun meget åben omkring, både på Instagram og på YouTube. Og nu hvor hun jo ligesom selv er gravid, så der har altid været en del babystrik på Maries kanal og på YouTube. Men nu er det jo så til eget barn. Jeg kan ikke huske, hvor længe de har forsøgt at blive gravide, de to. Men nu er der i hvert fald en lille dreng på vej. Og Marie har arbejdet i Garner Craft på et tidspunkt, hvor hun var i jobprøvning hos dem, så vidt jeg husker. Så nu kan man jo sådan sige, når man er gravid og er i gang med sådan et forløb, så plejer man jo sådan ligesom at blive sat lidt i bero. Det blev jeg i hvert fald selv, da jeg var gravid med den første. Der har jobcentret sådan lidt den der tilgang. Du skal selvfølgelig opfylde kravene for at kunne få noget dagpenge, eller hvad det nu er, man får. Men de er måske ikke så ivrige efter at sende en ud i alt muligt, når det er sådan, at man er gravid. Det giver jo ikke rigtig mening for arbejdsgiver at ansætte en, der går på barsel lige om 5 minutter. Men Marie,
hun strikker, det er sådan meget rolige farver. Der er noget bordeaux, der er noget grøn, der er noget brun, der er noget grå, der er noget blåt, meget klassisk. En del uld på hjernen, lommen fuld af uld, så selvfølgelig er der uld i gang inde hos Marie. Hun er ret dygtig. Hun får en del fra hånden. Der er både snoninger og mønsterstrik, og der er strømper, der bliver givet væk, og alt det her babytøj. Og det er både Filcolana-opskrifter, det er petit knit, og ja. Og Marie er jo nok en af de podcasts, hvor man får lov til at følge med i hendes liv. Så hvis man synes, at man godt kan lide det med at have sådan en podcast, hvor man får en lidt mere sådan personlig relation til. Altså der er vi jo alle sammen forskellige. Som jeg fortalte med Merete K., så ved jeg ufattelig lidt om Merete. Fordi hun fortæller ikke ret meget om sig selv. Og der er Maria en anden stykke. Hun plejer at lægge det sådan lidt til sidst, sådan så hvis man kun gider at kigge på strikket, så kan man bare stoppe videoen. Og man kan også altid spole, sådan er det jo med de her YouTube-ting. Men uld på hjernen, kig forbi hende. Jeg kan godt lide hendes podcast, jeg synes det er hyggeligt. Jeg synes hun laver nogle rigtig fine ting. Hun er dygtig og er ærlig omkring, om hun kan lide noget, eller om hun synes det er godt eller skidt. Så det er jo rigtig, rigtig fint. Og ja, uld på hjernen, Marie, nummer 58, som jeg så den 20. i 6. 2025. Yes. Så skal vi et helt andet sted hen. Både sådan på Danmarkskortet, men også på farveskalaen. For nummer 59, der var jeg inde hos Creative Knit by Louise List. Og der var jeg inde den 20. i 6. Så Louise, hun har i hvert fald en mand. Og hun bor på Sjælland. Noget Næstvedsagtigt. Og det siger jeg, fordi hun snakker om en butik i Næstved på et tidspunkt i løbet af podcasten. Louise er pædagog. Hun arbejder i et fritidstilbud for unge med forskellige udviklingsforstyrrelser, blandt andet ADHD og noget autismespektrum. Louise er en meget farverig dame. Der er med knald på inde hos Louise. Altså, vi er i neongul og lilla og lavendel og pink og grøn og lime og ja, og det går hun er hyggelig, og hun er alt andet end farveforskrækket. Hun køber ret meget garn. Det tror jeg faktisk også, hun selv siger. Hun lader sig lidt friste. Hun er Steven West fan. Skal strikke med på den der sokkemester Knit-along Steven West har gang i. Og har også strikket med på sjalerne. Louise fortalte, jeg tror hvis du går et stykke tilbage, hun har sådan lige sådan en lille pause på et tidspunkt i sin podcast, fordi at de sætter hus til salg, det går ret stærkt, og så skal de være ude af det der hus der, og i et nyt hus, og alt muligt. Så hun, i de nyeste på podcast, så snakker hun lidt om det der med, det der flytteproces. Hun laver også noget papirarbejde, så hvis du går ind på hendes kanal, så vil du også se, at der ligger nogle videoer, hvor hun laver kreating i papir, og jeg tror nok, hun laver det der hedder junk journaling, men det er ikke lige et kreativt projekt, jeg har haft gang i. Men Louise, det er bare mega hyggeligt, og hun strikker tit med på sådan forskellige de her samstriks, der er. Jeg ved, hun lavede den der bøllehat, som Nana fra Garn og Glimmer lavede i foråret. Dem har hun strikket en hel del af, så vidt jeg husker. Både i
noget næsten original garn, og også noget sådan lidt skørt garn. Altså, det er rigtig hyggeligt inde ved Louise. Masser af farver, et frisk tempo inde hos hende. Og ja, jeg synes det er hyggeligt. Det er en af dem, som jeg har fulgt med i en stykke tid. Hun har ikke været i gang så længe, men der er der lidt at gå i gang med, for hendes video er tit omkring en time lang, så der er der lidt at gå i krig med, hvis nu man mangler noget. Så Louise List, kig forbi hende. Det er hyggeligt, det er sjovt, det er farverigt, og det er rigtig godt. Den sidste, jeg vil fortælle om i dag, nummer 60, var jeg også inde hos den 20.6. Og det er jo en af dem, der har været i gang rigtig længe. Hun har på den anden side af 200 videoer. Og så er der måske nogen, der allerede har gættet, at jeg har været inde hos Strik og Sludder, Henriette. Og Strik og Sludder har hun været i gang rigtig længe. Henriette, hun er førtidspensionist. Hun er også en af dem, ligesom Marie Lomfuld og Uld, som er sådan meget ærlig omkring sit liv. Hun har jo diagnosen borderline, fortæller hun på et tidspunkt, som jo er en diagnose, som jeg har noget personlig erfaring med gennem min familie. Så det er en af de udviklingsforstyrrelser, som kan være rigtig hårde at have. Og det er Henriette ret ærlig omkring. Hun har haft et ret vildt liv. Så hvis man går tilbage og altså, hvis man gik ind og så startede forfra med Henriettes video, så tror jeg, at man vil have strikkepodcasts til et år. Altså, hun har mange. De er lange, mange af dem. Og hun strikker rigtig meget. Hun elsker bøger. Hun er samler. Hun laver ting i papir. Hun syr. Der er have. Jeg tror nok, hun er kommet af med kattene, men der har været nogle katte. Så nu kunne jeg jo så høre den episode, hvor at Henriette, jeg var inde og kigge ind hos Henriette, der kommer ret ofte noget. Jeg tror, hun ligger noget op en gang i ugen. Det er der jo ikke ret mange af os, der sådan helt kan opbære og lægge noget op en gang i ugen. Men hun døjer åbenbart med noget gigt. Hun har noget med tænderne, som heller ikke er så godt. Ja, Henriette, hun bor alene. Noget med Rødby. Er det ikke? Jo. Nu kommer jeg lige i tvivl, og jeg har ikke skrevet det ned. Jeg mener, det er Rødby. Det må jeg ikke lige holde mig op på. Men det er dernede omkring. Hun har en datter, der hedder Josefine. Hun har en søn. De er begge to voksne. Hun har stadigvæk sin mor. Hun mistede sin far for et år eller 2 siden. Det har fyldt rigtig meget for Henriette at miste sin far. Det fortæller hun også fuldstændig åbent om på sin kanal. Henriette har jo også et ret fint samarbejde med blandt andet Amrit Strik og også Siki Garn. Henriette har lidt svært ved at komme ud, både af sådan fysiske og sådan psykiske årsager. Det igen, borderline er ikke for sjov. Men Henriette, hun strikker rigtig meget. Jeg tror, at det kreative, det er ligesom det, der lidt holder hende i gang. Ikke? Hun er en dygtig strikker. Hun har jo strikket alle de der ting, vi alle sammen går og strikker, både danske og engelske opskrifter. Og hun har jo en garnsamling, der er helt vild.
noget af det, jeg sådan er dybt fascineret af, det her med, at Henriette, hun har sådan, hendes strik følger sådan årstiderne, ikke? Og sådan, så om sommeren, så strikker hun i sommerfarver, i sommergarn, og om vinteren strikker hun i vinterfarver, i vintergarn. Hun dekorerer hele sit hus, alt efter årstiden. Så hun strikker også de her nisser. Dorte, lige en omgang mere. Dorte har jo blandt andet købt en nisse hos Henriette. Jeg er lidt i tvivl, om hun kalder dem nisser. Den hedder Flora. Og Henriette har også selv en af de her nisser. Det er rigtig hyggeligt inde hos Henriette. Der er i hvert fald en masse at gå i gang med. Og hun er altså der er jo, jeg tror der er alle farver i hele farveskalaen, men sådan, hvis jeg skulle sådan afgrænse det lidt, så er der noget, der siger mig sådan, de der rolige, afdæmpede, mere naturlige farver er sådan der, hvor Henriette har det bedst. Der er ikke ret meget mere. Der er muligvis noget, der er nok mere sådan fuchsia, end der er pink inde ved Henriette. Så altså sådan, der er rigtig meget at gå i gang med inde hos Henriette, som jo har været i gang i, jeg tænker, over 5 år. Hun er absolut en af de første danske podcaster, der starter, og hun er jo også en af dem, der har holdt ved. Fordi det er jo så det næste, det er jo det cirkus, jeg har gang i lige nu, det er, at jeg sidder jo og ser gamle podcasts. Og jeg har erfaret, at nogle af dem, som hvor det er lang tid siden, de har lagt noget op, og der var en eller anden, der sagde noget om, at åbenbart så får man besked om, hvis man ikke har lagt noget op i et stykke tid, om at hvis man ikke lægger noget op, eller bekræfter et eller andet, de sender til en, så sletter de ens indhold på en eller anden måde. Blandt andet så var jeg inde hos Breum i dag. Maja Breum. Maja, strikker du nu igen? Hun er jo aktiv på Instagram. Har en ret hyggelig profil derinde. Men alle hendes videoer, de er forsvundet fra YouTube. Og om det er noget Maja selv har gjort, eller om det er YouTube, der har gjort det, det ved jeg simpelthen ikke. Men nu har jeg været inde på et par profiler, som ikke har optaget i et stykke tid, og har erfaret, at deres video simpelthen er forsvundet. Jeg tror, jeg har været inde på sådan 3 stykker her den sidste uges tid, hvor at, det simpelthen var, jeg kom ind til en tom kanal. Altså, så det oplever man i hvert fald ikke inde hos Henriette. Der er masser at gå i krig med. Hun er meget aktiv, og der kommer noget nyt hele tiden. Der er masser af inspiration at hente. Også til bøger og opskrifter og alt muligt. Så. Men det var nummer 60, og det var jo så de 10 podcasts, jeg vil fortælle dig om i dag. Jeg håber, at der måske var en enkelt eller 2, jeg ikke havde hørt om før, men jeg lukker den lille blå bog for den her gang og siger tak, og vi ses igen næste gang.